er team Grasshopper, Grasshopper, med en lang række navne her. Esben, Henrik, Thomas og Ole og Erik og... Nej, det er den næste. Esben, Kasper, Kent og Nikolaj. Undskyld, og hvem er du? Jeg er Esben. Okay, det er godt, Esben. Sæt du den bare i gang? Jeg vil lige på forhånd advare om, når nu vi kommer hen til racerbanen, så hold lige god afstand, for det går altså stærkt. Godt, der er lovet fart og tempo her. I satser i det hele taget på hastighed? Det er en af vores klare styrker. Vi har faktisk været under 5 sekunder på racerbanen. Okay, ja, det er cool. Det har jeg ikke set mange gøre endnu. Der er god motorkraft, så kan jeg forestille mig. Ja, den er ganske okay. Der er heller ikke blevet meget plads til karosseriet, kan man sige. Nej, den er bygget over en standard fjernstyret bil. Uden den fjernstyrede del. Så har vi... det var sådan set et semesterprojekt på Aalborg Universitet for et par år siden. Hvor... Ja, det handlede om at styre den. Nu foretager den din 3-punkts-vending her. Alright. Det er ellers noget af det svære. Kan du også parallelparkere? Det ser vi faktisk senere. Det lyder godt. Og så nærmer vi os racerbanen. Vi skal lige igennem de her porte. Kan den se forskel på en lysende og en ikke lysende port? Det kan desværre ikke. Så den går igennem begge to og høster 0 point? Lige præcis. Og så er det nu, man skal passe på. Ja, så skal vi lige passe på, også fotografer og videre, fordi der er smæk på den her. Hjulspind. Ja, 5 rings. Det skulle høste 3 point. Ja, og nu skulle den så gerne gå op og tage tunnelen op, og så får I jeres parallelparkering at se. Godt, så skal vi se her, hvordan man kommer ind i boksen. Nej, den skal lige spille bold, bare for at vise den godt så bolden. Lige præcis. Og der havde vi parallel parkering. Ja, det må jeg sige. En hvilken som helst motorsagkyndig ville være imponeret her. Det er jeg fuldstændig 100% overbevist om. Og så er den tilbage i krydset, og så ved vi, hvor den er igen. Så er det på vej over mod her. Så er det på vej over mod vejarbejdet her. Lige. Som jo er designet netop, så det kan genere mest muligt. Ligesom rigtigt vejarbejde er. Ja, men vi har lært den vejen udenom. Der var noget, jeg kunne lære. Ja. Ej. Og så strander vi her. Og så kan den ikke, den kan ikke regne ud, hvad der er sket, vel? Den har ikke en chance for at finde tilbage, vel? Ah, den er nok svært der, desværre. Vi takker Team Grasshopper for en imponerende præstation. Og som gav 13 point.